Ja, velkommen, Rane. Vi er her jo i dag for at tale om din nye bog, ja. Din nyeste bog, Ryggrad og Rummelighed, ja. Som har, i hvert fald så vidt jeg husker, også givet en del avisartikler og debat osv. osv. Det er jo skønt, at en bog også kan, ja. kan føre til, at folk begynder at snakke om de væsentlige ting. Ja. Kan du ikke starte med sådan helt overordnet at sige, hvad er årsagen til, at du bruger din kostbare tid? Jeg ved, du har altid helt vildt travlt på overhovedet at skrive en bog. Ja, jamen det er jo fordi, da jeg overtager ledelsen af Nationalmuseet, det er jo sådan en dannelsesinstitution, ikke? Det er jo en klassisk dannelsesinstitution. Så står jeg jo med det spørgsmål, som jo er meget centralt, det er, hvad er dannelse? Det er nummer et. Og hvad skal der til for at dannelse er relevant i vores samfund i dag, ikke? Altså, og det er jo det samme spørgsmål, som man stiller sig selv. Hvad skal der til for, at Nationalmuseet er relevant, kan man sige, ikke? Ja. Og der er der jo ingen tvivl om, at sådan nogle store institutioner som Nationalmuseet står med nogle ret store udfordringer, og står også stadigvæk med nogle udfordringer, fordi fordi at dannelse i dag er noget andet, end hvis vi bare kunne ganske få år tilbage, ikke? Man kan jo sige, hvis vi kigger på, hvad er dannelse? På det første, det er jo interessant nok, hvis vi havde bare gået 5-10 år tilbage og havde taget emnet dannelse op, så er der fandme ikke nogen, der havde lyttet til det, vel? Fordi at man forbandt det med mest røvsyge, ikke? Ja. Men der er ligesom en erkendelse af, at der er noget vigtigt her, og der er måske også noget, der er ved at gå tabt, og derfor er det ligesom kommet op igen. Kan man sige, sådan, efter min mening, lidt af småborgerskabet, hvis man kan sige det på den måde. Ikke? For det er noget, man har forbundet med det at kunne drikke te med en udstrakt lillefinger og begå sig på de bonede gulve osv. Og det mener jeg, at begrebet er alt for seriøst til bare at ligesom blive kastet i skraldespanden på den konto. Ikke? Men dannelse, sådan, det er ret interessant, fordi ombygning nu, og så kigger jeg tilbage i arkiverne og ser, hvor mange ombygninger har der egentlig været, og det har der været siden 1880 i hver generation, men det lidt uhyggelige er, at alle ombygningerne ligner hinanden, altså det vil sige, at det er en masse genstande, der bliver lagt på række med meget lidt tekst, fordi at man har en forventning om, at den besøgende allerede kender historien, når de kommer, og derfor i og for sig bliver bekræftet det, allerede ved, ikke? Historieløse samfund og så videre. Og så må man bare konstatere, at det, der forventes, når du kommer på en dannelsesinstitution i dag, er noget helt andet. Du kan ikke forvente, at folk kan historien. Hvis du forventer det, og de kommer ind i de 6 kilometer uden nogen information, jamen så kommer de ud og føler sig dummere, end da de kom ind, fordi de tænker, hvad er der galt med mig, siden at jeg ikke forstår, hvad det er, jeg ser. Ikke? Og det gør jo, at det, du skal, altså, der, det er bare for at sige, at det kræver en fuldstændig omkalfatring af, hvad er det, du forstår ved dannelse? Hvordan er det, du møder blive besøgende i øjenhøjde? Hvad er det? Der er skønt nogle helt andre elementer til. Og det er et meget godt billede. Altså, Nationalmuseets problem er et meget godt billede på, hvad den udfordring for dannelsesbegrebet, vi står med i samfundet mere generelt. Ikke? Mm. Men det du siger, at der er en anden form for dannelse i dag, end der var før. Og det er også fordi, vi har måske omdefineret begrebet, og nu er vi begyndt at interessere os for det igen. Men hvor er det, om man så må sige, gået galt? Fordi der var en gang, altså da jeg var dreng, der kunne man godt cykle ind på Nationalmuseet og se 10 km stenalderøkser, og synes, det var ret sjovt på en eller anden måde. Ikke? Jo. Det gør man i dag, og det er fuldstændig ydt. Men hvad er det, der er sket? Jamen altså, jeg tror, det der er sket, det er jo, at du er gået fra at have Salmonsens konversationsleksikon som udtryk for dannelse, altså hvor du havde nogle eksperter, som skrev om alle vigtige emner i 22 bind, og læste du dem, jamen så havde du, som det begrebet også indebærer, noget at konversere om, noget dannet at konversere om, til at du har Wikipedia, hvor at der er en række, det her opslagsværk er blevet erstattet af amatører, der i virkeligheden, i kraft af den her mængde af viden, som kommer på banen, i virkeligheden kan udkonkurrere eksperterne. Ikke? Så man kan jo sige, at det har jo ret meget at gøre med ekspertvældets fald, kan man sige, og en mulig demokratisering af viden, hvor at man, hvis man skal se på den positive side, indebærer det jo, at folk vil engageres, de vil være medskabere af den viden, de ser, de vil have indflydelse på det, og ikke bare belæres med en, kan man sige, en løftet pegefinger. Ikke? Og så kan man sige, så indebærer det jo også det, at samfundet undergår nogle enorme forandringer i de her år. Altså forandringer, der er sammenlignelige med den industrielle revolution. Her nu er det en digitale revolution, hvor
som omkalfatrer arbejdsmarkedet, stiller nogle helt nye krav til, hvad er det, folk skal kunne for at kooperere på det arbejdsmarked. Ikke? Altså vores børn, og jeg ved, du også lige har fået en lille, skal jo, mener man, eksperterne jo, skal kommer til at lave karriereskift en fire, altså radikale karriereskift fire gange i deres liv. Mm. Det er ikke sådan noget med, at du er uddannet inden for et eller andet, og så tager du og skifter job, sådan, hvor du grundlæggende set bruger de samme kompetencer. Mm. Nej, det er du skal tilegne dig nogle helt nye kompetencer. Mm. Betyder det så at regne rigtigt og stave rigtigt og kunne kongerækken, at det er det, der kvalificerer dig til fremtidens arbejdsmarked, ikke? Som det klassiske dannelsesbegreb indebærer? Nej, det gør det sgu ikke, fordi det bliver overtaget af maskiner. Det er nogle helt andre krav, der bliver stillet, ikke? Og det er det, jeg forsøger at prøve at fange med begreberne ryggrad og rummelighed, kan man sige. Ja, det er de to ting, der skal spille sammen. Men er der ikke noget, der er vel noget paradoxalt i, at vi lever i en verden og en tid, hvor der er mere information tilgængelig end nogensinde før. Du kan se alt, du kan høre alt, du kan læse alt, du kan gøre, du kan få alt det ind, bare ved at sidde derhjemme med din mobiltelefon. Ikke? Ja. Men samtidig bliver vi så i klassisk forstand mindre dannet. Det vil sige, på en måde er der for meget information. Ja, det er rigtigt. Altså, og der er jo fake news, og der er alt det andet. Og fake news, ja. Og det stiller nogle nye krav til dannelse, som ikke handler om at kunne kongerækken, men det handler om at have en faglig fordybelse i noget. Mm. Det behøver ikke at være bøger, det kan i og for sig også være i musik eller i håndværk, men at du får en ryggrad, altså af viden, igennem en fordybelse, det er ekstremt vigtigt. Men det kan jo ikke stå alene. Altså, det kræver også, at du sætter den her viden hele tiden i spil, nysgerrigt op mod de ting, du møder i verden, som udfordrer din forestilling om, hvordan verden hænger sammen. Ikke? Mm. Der kan man enten løbe skrigende væk, du ved, og sige, la, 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 det vil jeg ikke have noget at gøre med, hvis det ikke passer ind i mit verdensbillede. Mm. Eller man kan fordømme det, som jo også ofte sker, når der er nogen, der kommer med et eller andet, siger, Trump for eksempel er jo et godt eksempel, ikke? Altså, der er vi en tendens, hvis man bare sådan umiddelbart tænker, fy for satan, ikke? Han er sgu modbydelig, ham der, vi fordømmer ham straks. Men i virkeligheden, det jeg appellerer til, det er, når du ser ting, du ikke forstår, så møder du det, undersøger det, og så kan du måske godt fordømme det, men du skal undersøge det, før du fordømmer det, fordi der potentielt set ligger kimen til ny viden og lade sig destabilisere i sit verdensbillede og bygge et større verdensbillede op, som er den forudsætning, der skal til, både for at blive klogere som menneske, men også for at kunne forandre dig i takt med de forandringer, samfundet undergår. Ikke? Og det fantastiske, synes jeg ved det er jo, at selvom det kan være ubehageligt at lade sin verden destabilisere, så ligger det i kortene, at den verden, du må bygge op i det, der du har lavet ramle i grus, det gamle billede, du har lavet ramle styrte sammen, det verdensbillede, du må bygge op, må i sagens natur altid være større og mere rummelig end det, du forlod. Ikke? Mm. Og hvis vi tænker over det historisk, så er det jo også den måde, at kanon er blevet skabt. Altså, lad os tage sådan noget som Darwin, ikke? Altså, som jo vi betragter som fundamentalt for vores moderne samfund, videnskabeligt billede af verden. Men går du 200 år tilbage, så var det jo kætterisk viden, altså som det krævede mod og nysgerrighed at undersøge, og som jo på fundamental vis destabiliserede menneskets billede af verden, ikke? At vi ikke var skabt af Gud, men vi kom fra æberne. Ikke? Ja. Men hvis du ser på de her store kanoniserede videnskabsteorier, som det hedder, selvom det ikke er teori i daglig forstand, altså relativitetsteorien, evolutionsteorien osv. Der er vel nogle i vores tid for sådan almindelige oplyste mennesker, altså det er jo ikke alle, der abonnerer på det der. Det er jo ikke alle, der abonnerer på evolutionsteorien, for eksempel. Nej, altså, der er nogle i USA, der ikke gør det. Men altså, hvis du ser på de der store videnskabelige paradigmer, de er vel en slags støttepiller, som man skal kende til. Ja, lige præcis. Og det mener jeg også, man skal, men man skal bare erkende, at de kom jo ikke ud af det blå. Det var ikke sådan, at de altid eksisterede. De kom ved, at man også kombinerede den her fordybelse med en nysgerrighed på det, man ikke forstod. Også som samfund, ikke? Altså, at man ikke bare fordømte noget, man gik hen og undersøgte nysgerrigt og tillod, at man i møde med ny viden lod sit verdensbillede destabilisere yderste konsekvens, lad det ramle i grus. Ikke? Ja, men kan man ikke sige, at klassisk dannelse, ikke den der Emma Gade-agtige dannelse, eller den der, det kan godt være, at den var god for sin tid, men ikke den der sådan, overlæger massen-agtige dannelse, men dannelse i egentlig forstand, har vel også altid handlet om at være i stand til at se sine egne fejl og mange. Jo. Og ligesom for eksempel videnskaben altid skal kunne jo, det kan man sige. Altså, det synes jeg jo, at det er rigtigt. Altså, det kommer ind på, hvad vi forstår ved klassisk dannelse, ikke? Fordi det giver dig fuldstændig ret i, at i den seriøse
omgang med dannelse, har det jo været et meget væsentligt element, ikke? Du kan ikke være dannet uden at stille spørgsmål. Nej, det er rigtigt, men det er jo så altså, over tid blevet approprieret, kan man sige, af en slags småborgerlig logik om, at det handlede om at kunne gebærde sig på de bonede gulve og spise på den rigtige måde og så videre. Og det har jo ødelagt, kan man sige, den enorme kraft, der ligger i dannelse, altså og vigtigheden i dannelse, ikke? Fordi det er blevet sådan noget kejserens nye klæder, som du ved, hvor man skulle ligesom kunne sidde og recitere filosofer uden at forstå, hvad fanden det gik ud på, eller få gode karakterer i skolen, eller spise sin kage på en forfinet måde, ikke? Ja. Men der er mange aspekter i det her, men nu nævnte du selv, at vi begge to har meget små børn. Vi har også store børn, men vi har meget små børn. Deres skolegang, når det kommer dertil, hvad er dit ideal af en skolegang i dag? Ja. Fordi vi skal vel ikke tilbage til sådan noget blå stue, hvor det hele, du gør, hvad du vil-agtigt, eller hvad? Jo, men der er ingen, altså, for mig at se, er det helt afgørende jo, at du i skolegangen faktisk arbejder med evnen til at kreativt omsætte den viden, du har fordybet dig i. Ja. Ikke? Og at du laver et skolesystem, hvor det at fejle produktivt, altså kunne lave fejl, er helt afgørende. Og det er jo ikke det, vi har. Vi har tværtimod et skolesystem, hvor at man, apropos den her småborgerlige dannelseslogik, måler elever på deres karakterer, som bliver målt på korrekthedssvar. Du har stadig prøver i færdighedsregning og retstavning, på trods af, at alle, når vi sidder og skriver, bruger computer, hvor vi har stavekontrol, og vi bruger regnemaskiner osv. Altså det vil sige, at du holder dig til dannelsesideal. Systemet svinger dannelsesideal igennem, som for det første er dybt utilsvarende, men som altså heller ikke gør, at de her børn, der kommer igennem det, egentlig bliver kan man sige, bygget op til at kunne operere på det her fluktuerende arbejdsmarked, som kommer. Hvor at det er evnen til at tage viden, du har fordybet dig i, uanset hvad, og oversætte den ind i de her mange nye sammenhæng, som arbejdsmarkedet kommer til at afskrive af dem. Ikke? Og jeg tror, at meget af den utilfredshed og ulykke, vi ser omkring unge mennesker, fordi det ved vi, det har vi statistik på, der er simpelthen en sammenhæng mellem antallet af børn med depression og lavt selvværd osv., og så den reformpolitik, der er blevet kørt af. Altså, der er simpelthen et til et forhold. Det handler rigtig meget om, at de børn jo er dybt begavet i virkeligheden, og ser, at det, de lærer, og det den verden, de opererer i og efterspørger, der er ingen sammenhæng mellem de to ting. Ikke? Og derfor, hvordan er det, vi skal forholde os til? Ikke? Og derfor så kan man sige, jeg synes, det store tragedie ligger jo i, at man ikke spørger sig selv. Altså, der er jo en konsensus omkring, at fremtidens arbejdsmarked afkræver innovation, som det nu hedder med et fint ord, eller kreativitet. Men man spørger ikke, er der en sammenhæng mellem det uddannelsessystem, vi har bygget op med alle de her mange diversificerede regler og karaktersystemer osv., og så det, vi egentlig ønsker, der skal komme ud på den anden side. Altså, det er der tilsyneladende ikke, vel? Fordi, og så kan man sige, så er det ulykkelige jo, at det skaber ulykkelige mennesker samtidig, hvilket jo er en kæmpe tragedie, altså. Hvis jeg ser på hvordan jeg selv har oplevet skolesystemet i sin tid, så tænker jeg, at jeg også har opnået at få sådan en vis base af sådan tryg viden, i og med at jeg har lært at stave og sætte kommaer og regne og sådan kunne verdenshistorien i store træk og sådan noget. Altså, kan der ikke også være noget godt i at have noget, du kan stå på og så arbejde videre fra? Jo, så bestemt. Skal det ikke være et fundament også? Jo, det skal der. Men altså, nu lærte jeg aldrig at stave, og jeg er pisse dårlig til det. Altså, jeg er sådan en semi-ordblind, hvad det angår. Men jeg har jo klaret mig meget godt. Ja, og det har jeg gjort, fordi der stavekontrollen blev opfundet. Ikke? Og så havde jeg kærester, der kunne hjælpe mig med at tage resten af mine stavefejl. Ikke? Og det har jo ikke forhindret mig i at gøre det, jeg ville. Det er jo, altså, og det er ikke noget, der har været afgørende for, om jeg kunne komme frem af i livet, eller få afsøge de job, jeg havde. Så pointen er jo, at man, du har fuldstændig ret, at man har brug for en fundamental viden, men hvad er den? Er det at kunne stave, eller regne rigtigt, er det ensbetydende med, at man har forstået, hvad matematik er? Nej, gud ej. Altså, og det var jo noget, min gymnasielærer, han fattede, så han kørte os igennem græsk matematik, ikke? Og vi sad alle sammen og sagde, hvad fanden skal vi bruge det til? Men hans pointe er jo, at du forstår kun, hvad matematik er, hvis du forstår, hvad fundamentet for matematik er, ikke? At det er et filosofisk system bygget på logik osv. Og det er fantastisk i vores tidsalder, hvor maskinerne er kommet og kan hjælpe os med at stave rigtigt og regne rigtigt, det er jo, at vi kan tage
de spadestik dybere og rent faktisk fordybe os i, hvad er den her videnstradition egentlig? Mm. Ikke? Mm. Og det er jo det, der vi burde gøre, fordi det er den viden, som er omsætbar i det her fluktuerende arbejdsmarked, og ikke at kunne stave rigtigt, fordi det har du altså en maskine til at hjælpe dig med. Mm. Ikke dermed ikke sagt, at man ikke kan bruge noget tid på at lære at stave, men man bruger uforholdsmæssigt meget tid på det, og man tester, altså hele karaktersystemet er bygget op omkring tests i noget, som ens arbejdsliv og ens liv mere generelt ikke længere efterspørger. Ikke? Mm. Ja, altså nu sidder jeg her som journalist og redigerende og har en lidt anden virkelighedsopfattelse i forhold til at stave. Og sådan, fordi jeg bruger enormt meget tid på at rette stavefejl. Men bortset fra det, så forstår jeg godt din pointe. Og det, så synes jeg lige, vi skal så gå derfra videre til netop dit hovedbeskæftigelse, som er at være direktør for vores kæmpe store nationalmuseum, som jo ikke bare er et museum, men en hel masse museer. Ja. Og så koblingen til dannelse. Ja. Skal museerne være med til at danne mennesker på danne borgerne? Ja, det skal de. Ja. Det skal de. Og jeg mener, jeg vil gå så langt som at sige, at det handler ikke bare om, at du skal ligesom give en kulturel dannelse. Du skal faktisk som museum også være med til at forberede mod den virkelighed, som folk kommer ud i. Derunder også, hvad kan man sige, arbejdsmarkedet osv. Og dermed ikke sagt, at altså et museum er jo anderledes end en skole. Mm. Altså, det er jo ikke, altså, man kan sige, det er jo et sted, hvor du går frivilligt hen for det meste af tiden. Mm. Og det er et sted, som mange gange er en mellemregning mod en større fordybelse. Mm. Altså, du går hen, skal føle dig inspireret, undrende, fascineret, og så kan du dykke videre ned i nogle ting. Ikke? Mm. Men det er jo også en meget, meget væsentlig funktion i et samfund at have det rum, hvor at man ligesom kan lade sig inspireres og sige, hold da ferie, man. Mm. Hænger verden sådan sammen? Mm. Eller kunne man også tænke det på denne her måde? Ja. Eller få en forståelse for fortiden, eller for, hvad kan man sige, hvor forskelligartet kulturel verden er, osv. Ja. Og der kan jeg så, for at vende tilbage til noget, du sagde før, altså, hvis jeg forstår dig rigtigt, museer i gamle dage, for eksempel da jeg var dreng, det var et sted, hvor man tog hen for at se noget, man allerede vidste noget om, og ligesom se det i virkeligheden. Så det her er et svært, ikke? Ja. Hvor i dag er det et sted, hvor du også, hvor man så må sige, kan begynde. Ja, det kan ikke, jo, bestemt. Altså, men så består udfordringen så i, når man så går på museum, og er sådan uden forudsætninger, både at opleve og på en eller anden måde lære samtidig. Ja, jo, præcis. Det kan man sige, altså, og der ved vi jo, altså alle undersøgelser viser, at det, der forhindrer folk i at gå på museum, er faktisk ikke det, at du skal betale de der 95 kroner, eller hvad det er. Det er relevant. Altså, folk kommer, hvis de føler, at det er relevant for dem. Ikke? Og det er jo derfor, at vi har lavet en ny strategi på Nationalmuseet, der hedder, at historien skal skrives i nutid. Fordi, altså, hvis du går ind i stenalderen, ikke? I dag, så ser du en masse flintesten, der er lagt op på række, og nogle beskrivelser af, hvordan folk levede dengang. Og så tænker de fleste, hold kæft, det var lang tid siden, og hvor levede man primitivt, og hvad har det med mig at gøre? Og så går man videre, ikke? Ja. Men stenalderen, bare for at komme med eksempel, er jo en dybt fascinerende periode i menneskets historie, fordi det var det tidspunkt, hvor at vi havde størst lighed, altså økonomisk lighed. Ja. Det var det tidspunkt, hvor man arbejdede mindst og havde mindst fritid. Ja. Det ved vi fra studiet af moderne jægersamlere, ikke? Som kun bruger maks 20% af deres tid på decideret arbejde. Ikke? Resten på innovation og nyde livet i øvrigt. Og det er det mest agile, altså det er jo sådan en buzzword inden for erhvervsliv, agile, fleksible samfund, verden at se. Med deleøkonomi i øvrigt, hvor man deler økonomien, og dermed altså har en distribution af ressourcer, som gør, at folk ikke hæver sig over hinanden, men også lever i udpræget grad i balance med omgivelserne, naturen. Ikke? Lige hvis du siger det her, hvis du frembringer de elementer, som jeg nævner her i stenalderen, ikke? Så lige pludselig så bliver stenalderen sgu ikke bare en fjern fortid. Det bliver også en optik, hvor igennem vi kan forestille os nye muligheder for vores samfund, ikke? Og sige, jamen vi kan lave et mere lige samfund. Ja. Vi kan lave et samfund, hvor vi ikke arbejder os selv ihjel hele tiden. Altså, det er jo en anden måde at sige, at gøre historien relevant på, og det synes jeg ikke er et urimeligt krav. Altså, vel, fordi det er det, der gør, at det historieløse samfund er farligt. Det er jo ikke, om folk kan kongerækken. Hvis det var problemet, så kunne man give en iPad til sine børn, ikke? Og så sige, du får sgu ikke noget at spise, før at du kan kongerækken, men så skal du sgu nok lære den, ikke? Så er det problem over. Mm.
det der er faren ved det historieløse samfund, at den mangler, altså hvis vi mangler evnen til at bruge historien til at forestille os nye verdener med, ikke? Og forstå vores liv, som det udleves, og forestille os nye verdener. Og det var simpelthen, det var det, Karl Marx gjorde i virkeligheden, hans urkommunisme. Det var sådan set også gå tilbage til stedet. Ja, det kan man sige. Altså, ikke, det var sådan en meget sådan, romantisk virkelighedsforestilling. Altså, som det her måske også kan være, det jeg nævner her. Men pointen er jo, at den indsigt, vi får i stenalderen forskningsmæssigt, hele tiden kan justere det her billede og de muligheder, stenalderen giver os som en optik for at forestille os nye virkeligheder. Og nu skal vi til at slutte, har jeg hørt lige om lidt. Så til allersidst, altså du arbejder stadig på at få flere mennesker ind på museet. Hvad er nøgleordet i din bestræbelse på at få grundlæggende set er det jo, altså heldigvis kommer der utrolig mange flere mennesker nu, så det går jo godt lige nu i hvert fald, og nøgleordet er jo at møde folk, altså det er folkeligt, altså jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal kalde det, men det er jo simpelthen altså at hoppe ned fra den høje hest og møde befolkningen i øjenhøjde og være interesseret i, hvad er det, de afsøger ved historien, hvad er det, der er vigtigt for dem? Altså, og det synes jeg jo ikke er et urimeligt krav, eftersom det er befolkningen bredt, der finansierer meget af det. Så det er vores alle sammens museum. Det er det i hvert fald. Tak skal du have. Tak. Tak. Hej. Jeg håber, at jeg gik meget godt. Jeg synes, det var nogle gode spørgsmål i hvert fald. Tak. Du er altid ekstremt.